Du lytter til et P1-program. Er det noget, du skal til Padborg? Jeg vil have en hårbyttelå. Jeg er frisk på det hele. Tænk, hvis alle danskere skulle tvinges til at lære sønderjysk. Så kunne 250.000 sønderjyder jo begå sig på deres eget sprog, uanset om de ringer til Falk, eller går til valg, eller til forældresamtale på skolen. Lige nu har jeg godt, men lige om lidt så giver jeg et galt. Det er bare noget, jeg kan mærke. Det lyder måske som lidt af en vittighed, men i Finland er det virkelighed. 5,1 millioner finner, 95% af befolkningen, er ved lov tvunget til at lære minoritetssproget svensk. Det er vores rettigheder. Det er vores rettighed. Vi har ret til at få service på svensk. Det er vores modersmål. Det er vores modersmål. Som det eneste land i Norden har Finland nemlig 2 ligestillede nationalsprog, finsk og svensk. Sådan har det været i generationer. Men nu gør de finsktalende finner oprør. Et nyt parti med navn De Sande Finner har 7-doblet sit mandattal i parlamentet, og på National Radio kan man høre en populær debattør kalde svensktalende finner for en hugorm, som Finland nærer ved sit bryst. Samaan aikaan meillä kasvaa tällainen kyy povellamme, eli en hugorm. Velkommen til P1-dokumentar, hvor vi undersøger, hvorfor tvangssvensk pludselig er blevet et af de hedeste politiske emner i finsk politik. Mit navn er Tanja Nyrup Madsen. Sidst i programmet skal vi endnu længere østpå til Ukraines hovedstad. Her har en journalist fra Kiev Post nemlig afsløret omfattende korruption i forbindelse med årets fodbold-EM. Alle i Kiev skal tilsyneladende have en bid af kagen, når europæisk fodbold kommer til byen. Det nye stadion bliver bygget til overpris, hotelværelserne stiger til det 10-dobbelte, og den journalist, der fortæller sandheden, han frygter i dag for sit liv. Hør meget mere om fodbold, politik og korruption, når vi går bag dokumentarismen sidst i denne udsendelse. Nu skal vi først nordpå. Vi skal til det eneste af vores nordiske naboer, som taler så fremmed et tungemål, at vi danskere ikke forstår et kvæk af det. Et sprog, som opstod i Uralbjergene, og som kun folk fra Ungarn og Estland synes lyder bare nogenlunde som deres eget. Men der findes altså også en svensktalende befolkning i Finland. Og som noget helt unikt har de gennem flere generationer haft lovkrav på, ikke alene selv om at tale deres sprog, men altså også at resten af samfundet skal kunne forstå, hvad de siger. De svensktalende finner bor især langs vestkysten og i den sydlige del af Finland. Men også østpå, hvor der er rigtig langt mellem de svenske familier, skal alle skolebørn stadig lære svensk i skolen. Det er her vores historie begynder. Hvem vinder i år? Hvad tror ni? Sofie Skamris Pedersen og Anja Benke er taget til svensk undervisning i en skole i byen Lappeenranta. Så bra er vi inte. Den ligger i den østlige del af Finland, helt tæt på grænsen til Rusland. Og i den her by myldrer det ikke med svenskere, men med russere. Den her by, somme tider ved man ikke, om man er i Rusland eller i en finsk by. Og derfor har byrådet for nylig ansøgt om at få lov til at afskaffe det, de kalder pakkoruotsi, eller tvangssvensk, som altså er lidt af et skældsord på de kanter. I stedet skal eleverne frit kunne vælge mellem svensk og russisk, men det sætter den finske lovgivning nok en stopper for. Sofie Skamris Pedersen fortæller. Jeg har været på den her skole i mere end 20 år, og i den tid har der aldrig været en eneste elev med svensk som modersmål. Massor av bra lag. Min favorit er Beguenin Hostojoki Brasilien. Det er Eleverne læser op fra deres lærebog svensk. Klik hedder den, og kapitlet handler om et fodboldhold, der skal spille med i en stor turnering i Sverige. Lycka til. Pigerne læser teksten højt og tydeligt, mens drengene nøjes med at mime. Eleverne går i 8. klasse på skolen Kimpinen i Lappeenranta, og det er deres andet år med 2 timers skemalagt svenskundervisning om ugen. Hvis de fortsætter i gymnasiet og på universitetet, skal de også studere svensk. Det er obligatorisk og altså ikke noget, de kan vælge fra. Men det er alligevel de færreste af eleverne, der kan tale sproget, fortæller skolens rektor, Lena Kovaca. De er ikke særlig gode til at tale svensk.
De kan forstå at læse det, men ikke tale det. Oslo. Stockholm. Stockholm. Genom Sverige. Genom Sverige. Man bor. Man bor. Man bor på skolor. Man bor på skoler. Kimpinen huser en grundskole fra 7. til 9. klasse og et gymnasium. Den 3 etagers store bygning ligger centralt i Lappeenranta, som vel at mærke er det finske navn for byen. På svensk hedder byen Vilmanstrand, men det navn bliver aldrig brugt her, fordi ca. 5% af Finlands befolkning, der er svensktalende, bor ikke her i den østlige del af landet. Och nu får du berätta, Thomas, nu får du berätta någonting om dig på svenska. Miten sanoo, hur säger du minun nimeni on Tuomas? Jag är Tuomas. Ud af Lappeenrantas 72.000 indbyggere er kun 120 registreret som svensktalende. Men samtlige elever her på Kimpinen og i resten af Finland bliver undervist i svensk, fordi det er et af landets 2 nationalsprog. Eleverne i Lappeenranta kender bare stort set ingen, der taler svensk, og mange af dem aner ikke, hvad de skal bruge det til. I don't like it. It's not my thing. It sucks. I don't feel like I need it here. If I go to Swedish, I need it here. But I don't go, because I hate Swedish. Engelsk er første fremmedsprog, og svensk er andet fremmedsprog i Finlands skolesystem. Mens lysten til at lære engelsk faktisk er stor blandt eleverne på Kimpinen, ja, så kniber det mere med svensk. Og den holdning gælder i hele Finland. Flere forskellige undersøgelser viser, at mellem halvdelen og 2/3 af den samlede befolkning er imod obligatorisk svensk i de finske skoler. Ofte bliver det nedsættende omtalt som pakkorutsi, altså tvangssvensk. They don't need it. That's the reason. De har ikke brug for det. Det er årsagen. De har ikke motivation. De er ikke interesserede i svensk. Manglende motivation er årsagen. Det fortæller Kimpinen-skolens rektor. Lappeenranta var tidligere en industriby. Tusindvis af arbejdere var beskæftiget med at producere papir, men i dag står de mange fabrikker tomme, for arbejdspladserne er flyttet til udlandet. Nu har byen dog fundet en ny guldgruppe, for Lappeenranta ligger kun 30 km fra grænsen til Rusland, og byen er blevet et meget populært turistmål. Sidste år kom der 1,6 millioner russere til Lappeenranta, og tallet forventes at stige. På parkeringspladsen uden for byens største supermarked Prisma har cirka hver 5. bil russiske nummerplader. Og indenfor i det kæmpestore shoppingmega står al information på finsk og på russisk. Og det er let at spotte dem, for russerne har de mest fyldte indkøbsvogne. De kommer til Lappeenranta og mange andre byer i det østlige Finland for at bruge penge. De stoler mere på varernes kvalitet her end hjemme i Rusland, og ofte er varerne også billigere. Sidste år spenderede de russiske turister i alt 207 millioner euro i Lappeenranta. Det har fuldstændig forandret byen, og dermed også de fremtidige jobmuligheder for byens skoleelever, fortæller rektor Lena Kovaga. Matkustatteko te? No niin, reisar. Niin. Joo. Niin, till Oslo. Til Oslo. When they go to ask for a job. Når eleverne går ud og søger arbejde i hvilken som helst forretning her i Lappeenranta, i restauranter, butikker, kiosker, på skibene osv., så bliver de som det første spurgt, om de taler russisk. Gør de det, så har de en meget bedre chance for at få jobbet. De bliver ikke spurgt, om de taler svensk. Det er Turja Vilberg, der er uddannelseschef i Lappeenranta, helt enig i. I den her del af landet har man sjældent brug for at kunne tale svensk. Man har bedre muligheder for at få et job, hvis man taler russisk. Og i erkendelse af det har byrådet i Lappeenranta for nylig gjort som 5 andre kommuner i det østlige Finland. De har ansøgt uddannelsesministeriet om at få lov til at gøre det andet fremmedsprog til et valgfag i skolerne. Så kan eleverne selv bestemme, om de vil studere svensk eller russisk, eller måske et helt tredje sprog. Og det er der langt mere fremtid i for eleverne, siger uddannelseschef Turja Vilberg. Eleverne vil kunne vælge. Selvfølgelig skal de kunne lære svensk.
Vores ønske er, at de lærer engelsk, svensk og russisk. Men mange elever studerer kun engelsk og svensk i grundskolen. Vi vil gerne kunne give dem mere alsidige sprogkundskaber. Skoleeleverne synes godt om ideen. I would rather study Russian than Swedish. Well, it would be more useful here. I think learning Russian is more important than Swedish in Finland. Men byrådet i Lappenranta har først og fremmest ansøgt om at gøre svensk til et valgfag for at skabe en debat. De kender nemlig allerede svaret. Finlands grundlov står i vejen for, at ideen kan blive til virkelighed, fortæller Turja Wilberg. We haven't got the answer yet, but we know that we will. Vi har ikke fået svaret endnu, men vi ved, at det bliver negativt. For det står i loven, at alle skal lære svensk. Study Swedish in the comprehensive school. Jeg gissar på Afrika. Tak skal ni have. Om et øjeblik skal vi møde dem, det hele handler om, nemlig efterkommerne af den svenske landadel, som bosatte sig i Finland dengang det var en del af Sveriges kongedømme. Derfor har finlandssvenskerne også gennem tiderne haft flere penge og bedre jobs end de indfødte finner. Men de forskelle har nu stort set udlignet sig i løbet af de seneste generationer, og over årene bliver finlandssvenskerne også færre og færre. Men deres indflydelse er stadig stor. Svensk er sidestillet med finsk i loven, og alle statens myndigheder skal fungere på begge sprog. Det samme gælder i de kommuner, hvor der bor tilstrækkeligt mange finlandssvenskere. Det gør der især langs Finlands syd- og vestkyst. Her er der byer, hvor svensk er hovedsproget, mens der andre steder i Finland stort set ikke findes en svensktalende familie. Finlandssvenskerne har også deres egne organisationer og fonde, og også deres egne medier. 12 aviser, 2 radiokanaler og en tv-kanal. De har deres eget politiske parti, deres egen tænketank, og så har de et uddannelsessystem på svensk, hvor finsk først kommer på skoleskemaet fra 3. klasse. Det svenske sprog står altså usædvanligt stærkt i Finland, i hvert fald på papiret. For selvom alle finner skulle være tosprogede, så er virkeligheden en anden. Finlands tosprogethed fungerer ikke i praksis, og modstanden over for det svenske sprog er ikke uden konsekvenser for dem, som har det som modersmål. Anja Benke fortæller. Det började brinna här på åkern och så började det brinna liksom mera och mera. Det begyndte at brænde, og så begyndte det at brænde mere og mere. Og jeg så, at det her ville blive ret alvorligt. Så jeg ringede 112. Så sagde jeg, hvad jeg hed og adressen og hvad der skete. Og så spurgte de på finsk, hvor alvorligt det var. Og de forstod ikke, hvad jeg sagde. De forstod overhovedet ikke, hvad jeg sagde. De forstod ikke, hvad jeg sagde. Nej, de forstod ikke også, hvad jeg sagde. Naboens lade brænder. Maria Sten kigger ud af sit vindue og ser det. Det går op for hende, at hun er den eneste i nærheden, og hun skynder sig at ringe 112. Alarmcentralen skal besvare alle opkald på både finsk og svensk, men ingen forstår, hvad hun siger. Og så sa jeg sen till sist att se pala, att de skulle förstå liksom att det brinner. Så sagde jeg til sidst, se pala, så de kunne forstå, at det brænder. Og så sagde de så, at de ville sende en brandbil. Men der kom ingen. Og så ringede jeg på nyt dit. Og så ringede jeg igen, og det var de samme. De talte kun finsk. Og så spurgte jeg, om der var en brandbil på vej, og så sagde de, at den var på vej på finsk. Jo, det er på vägen. På finska. Hvad vil du have for mat i dag? 46-årige Maria er født og opvokset på øen Kimito, der ligger ved Finlands sydkyst. Her taler de fleste svensk, men Maria kan ligesom de fleste andre finlandssvenskere også fint begå sig på finsk. Spaghetti og korv. Og hvad vil du have for mat? For det har hun brug for i sit job som taxachauffør. Men den dag i april 2010, hvor hun opdager branden, kan hun alligevel slet ikke finde ordene. Jeg var helt i panik. Då kommer det automatisk modersmål. Jeg var helt i panik. Så kommer modersmålet helt automatisk. Jeg kunne ikke udtrykke mig. Det var stressende. Det jeg ville have sagt hurtigt. Selvfølgelig kan jeg sige det på finsk, men det tager længere tid, og jeg skal lede efter ordene. Der fandtes ingen tid at tabe. Hun går i panik og må lede efter ordene i en situation, hvor tid er en afgørende faktor.
Hun ringer til alarmcentralen 4 gange, før hun bliver stillet om til en medarbejder, der taler svensk. Først da, efter flere opkald, er hun sikker på, at de har forstået hende og situationens alvor. Sällan är en individ fuldstændigt tvåspråkig. Sjældent er et individ fuldstændig tosproget. Der findes de, der er vokset op tosproget, men det er ganske få, der har hele ordforrådet på begge sprog. Man er sårbar som minoritet. Det fortæller Kjell Herberts, der er professor ved Åbo Akademi og førende ekspert i den finlandssvenske befolkningsgruppe. På papiret har minoriteten det godt, men i praksis er der store problemer med at få offentlig service på svensk. Språken er enligt lagen jämlika. Sproget er egentlig ligestillet i loven, de to nationalsprog. Loven taler ikke om minoritet og majoritet. I praksis er det dog sådan, at samfundet ikke lever op til denne tosprogethed. Finland er tosproget, men det betyder ikke, at man kan tage for givet, at alt er tosproget. Og specielt når det gælder sygeplejende, ældre eller børn, som ikke er tosproget, der er det et reelt problem, at man ikke bliver forstået eller forstår, hvad lægen eller sygeplejersken siger. Om man inte blir förstådd eller förstår vad läkaren, sjuksköterskan säger. Det kan Maria Sten ikke genkendende til. Men varför gör du inte då? Marias 2 børn går i en svensk skole, og de har endnu ikke lært finsk. Så her i huset taler dyrene i tegnefilmen Løvernes Konge svensk. Safina på 7 og Matteus på 6 lærer nemlig først finsk i 3. klasse. Jag lär inte mig för man får inte prata där finska. För det är en svensk skola. Maria har flere gange oplevet at være på hospitalet eller på skadestuen med sine børn, hvor der ikke har været en svensktalende læge til stede. Jeg tycker at når det er de her barnene, jeg synes, at når det handler om børnene, så skal lægen jo stille spørgsmål til dem. Det måtte gå gennem mig. Jeg måtte oversætte. Men jeg synes ikke, det skal være sådan, at jeg skal være tolk. Jeg synes, at børn og ældre, som er syge, skal kunne få sygepleje på deres modersmål. Selvfølgelig. Kunne få vård på sit modersmål, självklart. Siger Maria. Hun oplever det som en daglig kamp at holde fast i sin ret til at tale svensk, når hun er i kontakt med myndighederne. Visst har vi det bra. Visst er det bra, tycker jeg. Selvfølgelig har vi det godt, men der er de her tilfælde, som jeg har fortalt om. Det er meget hårdt i de situationer. Jeg vil ikke hellere bo i Sverige. Jeg vil ikke hellere bo i Sverige, men fordi man skal kæmpe ret hårdt her i Finland for at få al service på svensk, så vil det jo være lettere at bo i Sverige. Det var lettere at bo i Sverige. Jeg vil ikke liksom være svensk. Men tilhørsforholdet til Finland vejer tungest. Maria føler sig finsk, og det samme gælder for resten af finlandssvenskerne, viser flere undersøgelser. Vi er väldigt lojala med det. Vi er meget lojale over for det finske og det finlandske. Når det gælder ishockey og fodbold, så bakker vi altid op om det finske hold, selvom vi spiller mod Sverige. Men sproget gør, at vi er anderledes. Det, der skaber den fælles identitet hos finlandssvenskerne, er altså i høj grad sproget, fortæller professor Kjell Herberts. Egentlig handler det jo endast om sproget. Egentlig handler det jo bare om sproget, for det er sproget, der forener. Men det er sproget og den kultur, der udgår af sproget, som det handler om. Sproget er jo ikke bare en måde at kommunikere på. Sproget er en måde at leve på. Språk er jo ikke bare et sæt at kommunicere. Språk er et sæt at leve. I de sidste par år er rationalet i at have svensk som nationalsprog i Finland blevet udfordret igen og igen i den offentlige debat. Eftersom staten, nationen, republikken Finland er tosproget, så burde alle i det mindste forstå lidt basalt svensk. Det er en smuk tanke, men der findes en klar modstand mod det. Det findes et klart modstand, siger professor Kjell Herberts. Europarådet har i en rapport vurderet, at det svenske sprog i Finland er decideret truet, og der er en reel risiko for, at det mister sin status som nationalsprog. Om man vokser op med et sprog, så er det jo det, man... Hvis man vokser op med et sprog, så er det jo den kultur, man får. Og når man så oplever, at det ikke er godt nok, jeg er ikke accepteret, fordi jeg taler et minoritetssprog, så føles det hårdt, for så sættes der også spørgsmålstegn ved dig som person. Ifrågasätts også du som person. Der er en utilfredshed med det svenske sprogs status og med finlandssvenskernes position i samfundet. Den kommer til udtryk mange steder, selv på toiletdøre. Det er bare et sådant liksom snabbt utkast. Det brukar finnas något mycket värre också.
På herretoilettet på Helsinkis Universitet er toiletdørene overmalet med pornografiske motiver, citater og kommentarer om finlandssvenskerne. Här står sorto ruotsi pois nyt, vilket betyder alltså på svenska undertrycker svenskan bort nu. Alltså det mot tvångssvenskan. 26-årige Otto Linderborg studerer på universitetet. Han er finlandssvensk og registreret med svensk som sit modersmål. Svenskarna ses som sån här liksom undertryckare, gamla undertryckare. Svenskere ses som undertrykkere, gamle undertrykkere. Finland har tilhørt Sverige. Fordi Finland har tilhørt Sverige, så ligestiller man ligesom svenskerne med de her undertrykkere. Man ser svensk som en rest fra den gamle kolonitid, hvor Finland blev undertrykt af Sverige. Från den här gamla kolonialtiden när Finland liksom undertrycktes av Sverige. Ja, det här är liksom en av de här huvudgatorna på universitetet. Otto har efterhånden set mange af den slags kommentarer på universitetets toiletdøre. De bliver malet over, men der kommer hele tiden nye. Ja, jag brukar nog skratta, men samtidigt så det här. Jeg plejer at grine af det. Tänker man att men samtidig tænker man, hvad sker der i hovedet på dem, som skriver det her? Man får næsten lidt ondt af dem, at de ikke har noget bedre at lave end at skrive sådan noget. Till och med tycker lite synd om dem, att de har tycks inte ha något bättre för sig då än att. Og at de faktisk vælger finlandssvenskerne som genstand for deres had, føles også lidt underligt. Just det här välja finlandssvenskarna som objekt för sitt hat, som känns ju också lite på något sätt underligt. Siger Otto. Med den historiske baggrund som landadel har finlandssvenskerne altid været genstand for visse finners vrede. Men Otto oplever, at der er kommet mere modstand over for finlandssvenskerne. Han har oplevet det på egen krop. Jag gick på Helsingegatan, som är det här huvudleden i Berghäll, som är den stadsdel i Helsingfors där jag bor. Jeg gik på Helsingegaden, som er hovedgaden i den bydel, hvor jeg bor. Og jeg talte ganske højlydt svensk med en ven, mens jeg gik der. Og så fornemmede jeg, at der var en ung mand et stykke fra mig, som ligesom blev opmærksom og lyttede til os, da vi talte svensk. Og da jeg gik forbi ham, vendte han sig hurtigt om og slog mig med en knytnæve på venstre overarm. Helt klart for at provokere. Han ville måske i slagsmål eller sådan noget. Men jeg ignorerede ham, og jeg oplevede, at det var mit sprog, der fik ham til at reagere på den her måde. Og jeg oplevede nog, at det var just mit språk, som fik ham at reagere på det her sættet. Han var måske i dårlig humør og ville provokere eller noget. Og så fandt han nogen at lade det gå ud over, da han så 2 finlandssvenskere. Unge mænd kom forbi. Sådan tolker jeg i hvert fald situationen. Hittade han så att säga en lämplig orsak när han sa att 2 finlandssvenska unga män kommer förbi. Så tolkar jag situationen i hvert fald. Otto synes, ligesom Maria, at det kan være både besværligt og til tider en decideret ulempe at holde fast i det svenske modersmål. Det är ju det att eftersom svenskan ändå är så på sätt och vis viktig del av min identitet. Det er jo det, at eftersom svensk på sin vis er så vigtig en del af min identitet, det er mit modersmål, så i de situationer, hvor man bør have ret til at tale sprog, i de situationer føles det lidt ubehageligt. Så då är det nog lite, just i den situationen känns det lite obehagligt. Og sådan er der rigtig mange finlandssvensker, der har det, fortæller professor Kjell Herberts. Jeg tror, at det er en ny situation. Jeg tror, det er en ny situation for mange at blive sat spørgsmålstegn ved, og at man ikke kan tage for givet, at man også i fremtiden vil kunne leve på svensk. Debatten om Finlands svenskerne og hvorvidt de er en ressource eller en belastning er nærmest eksploderet i Finland. Det startede i det små på internettet med blogindlæg og særlige chatfora, men pludselig blev debatten også tydelig i de etablerede medier. Særligt i forbindelse med parlamentsvalget sidste år, hvor tabuet om finlandssvenskerne for alvor blev brudt. Her stormede partiet De Sande Finner frem med en erklæret dagsorden om at afskaffe tvangssvensk og gøre finsk til landets eneste nationalsprog. Og det var en dagsorden, der gav stemmer.
De sande finner gik fra 5 til 39 mandater i parlamentet, og det nationalistiske parti er nu Finlands tredje største. Det finsktalende flertal vil ikke længere finde sig i, at et lille svensk mindretal skal tvinge deres minoritetssprog ned over hele samfundet, sådan lyder den klare besked fra valgets store vinder, Timo Soini. At svensk allerede er på retur i Finland, det kan man forvisse sig om, hvis man tænder for fjernsynet en tilfældig lørdag aften. Den unge sangerinde Pernilla Karlsson står omgivet af teaterrøg i sin grønne kjole på scenen. Når jeg blunder hedder sangen, og den vandt tidligere på året Finlands Melodi Grand Prix med 38% af stemmerne. Kun én gang før for over 20 år siden har en sang sunget på svensk vundet finalen. Finlands Melodi Grand Prix bliver sendt på public service-kanalen Yle, men selvom Pernilla Karlssons modersmål er et af landets 2 nationalsprog, så var det eneste svenske ord, der blev sagt den aften, et kort tak til publikum. Svenska bidrag kan delta liksom finska bidrag. Svenske bidrag kan deltage på lige fod med finske bidrag, og den her gang vandt et svensk bidrag. Det er sjældent, at man fremfører et bidrag på svensk. Men den her tjejen, som sjöng den her balladen. Men den her pige, som sang den her sang, blev så populær, at også publikum, det finsksprogede publikum, valgte hende. Men i selve udsendelsen blev der ikke sagt et eneste ord på svensk. Hun blev ikke interviewet på svensk. Moren og broren, som sad der begge svensksprogede, blev interviewet på finsk, på trods af, at sangen blev fremført på svensk. Og det er en typisk situation, hvor man ikke ved, hvordan man skal bruge svensk, og derfor bruger man finsk i stedet for. Det fortæller professor Kjell Herberts. Selvom mange finner stemte på Pernilla Karlsson i Melodi Grand Prix, så har der efterfølgende været en heftig debat affødt af den svenske sang, især på internettet. Et af indlæggene lyder sådan her. Vi er i Finland, og hvis du bor her, skal du tale finsk. Jeg er ligeglad med, at svensk er vores andet nationalsprog. Folk, der taler svensk, er finlandssvenskere. De er ikke 100% finner, selvom de er født her. Og det tror jeg heller ikke, de selv føler. Den slags indlæg er der rigtig mange af. Og hele debatten om Finlands tosprogethed begyndte faktisk på internettet, fortæller Pasi Saukkonen, der er professor i samfundsvidenskab på Helsinki Universitet. It started exactly in the internet. Det startede på internettet. De mennesker, som var irriterede, kunne ikke få deres budskaber frem i de mere traditionelle medier. Så de begyndte at skrive om deres idéer på internettet. Pasi Saukkonen har udgivet rapporten Derfor irriterer finlandssvenskerne. Her undersøger han debatten om Finlands tosprogethed. En debat, der stort set ikke eksisterede for blot få år siden. I forhold til, hvor underligt Finlands sprogpolitik faktisk er, så er det blevet diskuteret relativt lidt i offentligheden. Det har været beskyttet og sikkert også svært emne at håndtere. Fordi man kan nemt tænke, at hvis vi begynder at diskutere det, så begynder vi også at undergrave det nuværende system. Men det har ændret sig på ganske kort tid, især i forbindelse med parlamentsvalget sidste år. Berøringsangsten er forsvundet, fortæller professor Pasi Saukkonen. Spørgsmålet om det svenske sprogs status og rolle i Finland er blevet helt central i den politiske og offentlige debat i Finland. Og nu foregår det ikke længere kun på internettet. Det bliver diskuteret i radioen, i debatprogrammer på tv og på forsiderne af aviserne. Tonen er hård, og til tider handler debatten ikke kun om det svenske sprog, men også om finlandssvenskerne selv. Ja samaan aikaan meillä kasvaa tällainen kyy povellamme, eli en hugurm. Se on se suomenruotsalainen, joka kokee Her er det debattøren Kirsi Virtanen, der i sin radioklumme på Yles Kanal 1 fortæller, at de svensktalende er som en hugorm Finland nærer ved sit bryst, fordi de kun er interesseret i deres eget sprog og deres egen kultur. Selvom hendes udtalelse skabte røre, så er det langt fra den eneste gang, der er blevet sagt så kategoriske og kritiske sætninger om finlandssvenskerne på landsdækkende radio og tv.
Sådan her lød det for eksempel i en debat på nationalt finsk tv. Det spelar ingen roll är det rikssvenska eller finlandssvenska, men svenskan är främmande språk för finnar. Alltså, vi är inte finskspråkiga svenskar, vi är finnar. Vi talar finska, vi har vårt kultur. Och jag förstår... De är också finnar. No, hon är finlandssvensk, inte finne. Men... Oj! Jag sa ju att jag är oönskad i det här samhället. Ja, det var en kontant udmelding, politikeren fra De Sande Finners Ungdomsforbund gav sin finlandssvenske moddebattør. Du er ikke finne, du er finlandssvensk, sagde han, mens tv-verden grinede nervøst. Og vurderet ud fra mediernes debat og debattone, så er der efterhånden ikke længere noget, der ikke må siges højt. Att 17 finne skulle lära sig svenska för att betjäna en finlandssvensk som mycket sannolikt talar finska. Och det här tänker sig att Der er stærke aktører på begge sider af debatten. Der er lobbyister med stor politisk indflydelse, der arbejder for afskaffelsen af sproget. Det er især Finskhedsforbundet. Ligesådan er der politiske lobbyister, der arbejder for bevarelsen af svensk i Finland. De kalder sig Svensk Finlands Folketing. Vi har obligatorisk svenska Vi har obligatorisk svensk i finsksprogede skoler, og vi har obligatorisk finsk i svensksprogede skoler. Så begge nationalsprog er altså obligatoriske i vores skoler. Jeg synes, det er naturligt i et land med 2 nationalsprog, at man i det mindste lærer sig det grundlæggende i nationalsprogene. Også det andet sprog, så at sige. Det, der ikke er ens eget modersmål. Jeg synes, det er vigtigt, også så man kan lære den kultur at kende, som hænger sammen med sproget. Det fortæller Christina Gestrin, der er formand for Svensk Finlands Folketing. Det er en forening, der står vagt om finlandssvenskernes rettigheder og opfordrer dem til at sende klager til den finske justitsombudsmand, når servicen på modersmålet ikke fungerer. Det er klart, om det ikke skulle være ändå så... Det er klart, at hvis finlandssvenskerne ikke arbejder for at bevare tosprogetheden, så vil den forsvinde med tiden. Så skulle det jo med tiden forsvinde, så at sige, utan vi måste alla... Sådan er det, når man er en sproglig minoritet. Det kræver en hel del at bevare de rettigheder, man har, og sørge for, at sproget holdes levende. Det er ligesom en ekstra opgave, som vi alle har, og nogen tager det mere alvorligt end andre. Det er netop tosprogetheden og de medfølgende særløsninger, som Finskhedsforbundet kæmper imod. Derfor arrangerede foreningen sidste år en demonstration foran parlamentet. Vi vil vise, at vi i Finland har fået nok af obligatorisk svensk. Det fortæller Heikki Tala, der er talsmand for Finskhedsforbundet. Foreningen arbejder for at gøre svensk til et valgfrit fag i skolerne, og for et Finland med kun ét nationalsprog. Svensk skal i stedet være minoritetssprog. It is not part of the identity of us Finns, no. Det er ikke en del af vores finlandske identitet, nej. Vi er klar over, at det er en del af vores historie, og altid vil være det, og det er okay. Men vi ønsker langt om længe at blive et selvstændigt land ligesom Sverige, Danmark, Norge og Island. Og så er alt okay. Denmark, Norway and Iceland. Then everything is okay. Siger Heikki Tala. Ifølge Finskhedsforbundet er det unødvendigt og dyrt med 2 nationalsprog, og skoleeleverne skal ikke tvinges til at lære svensk. It is extremely expensive to run country with 2 languages. Det er ekstremt dyrt at drive et land med 2 sprog. Det er den ene ting. For det andet har vi obligatorisk svensk fra grundskolen og op til universitetet. Primary school up to university degrees. So whatever you are studying, you always have... Så lige meget hvad man studerer, så har man altid obligatorisk svensk. Og som i mange andre lande, så er obligatoriske sprog ikke særlig populære. Det er spild af tid, penge og anstrengelser. It is waste of time, money and effort. Men ifølge Svensk Finlands Folketing er det både tiden og anstrengelserne værd, og bestemt ikke spild af penge. Når det gælder grundlæggende sproglige rettigheder, så... Når det gælder grundlæggende sproglige rettigheder, så er det forkert at sætte en pris på det. For som det står i grundloven, så er sproget en grundlæggende rettighed. Det er en af de basale rettigheder, vi har som medborgere i Finland, og man kan ikke sætte en prislap på det. Og man kan ikke heller sætte en prislap på det. Så den hele diskussionen... Hele diskussionen er fremmedgørende og føles kunstig og sårende. Konstlad og ganska sådär sårande. Der kan altså ikke sættes pris på et sprog, lyder det fra Christina Gestrin.
Og et lige så vigtigt aspekt er, at det svenske sprog er nødvendigt i det fælles nordiske samarbejde, fordi det finske sprog er så markant anderledes. Derfor har den obligatoriske svenskundervisning en betydning, der rækker ud over Finlands grænser. Jag tycker att Finlands tvåspråkighet är en så värdefull sak och Jeg synes, at Finlands tosprogethed er så værdifuld en sag og en så vigtig del af det, Finland står for. Også vores nordiske engagement. Det vil være utrolig ulykkeligt, hvis en del unge kommer til at stå uden for hele den del af vores fælles kultur. Men det argument køber Heikki Tala fra Finskhedsforbundet ikke. Han mener slet ikke, at der eksisterer et sprogfællesskab i de nordiske lande. So you have to understand this, that we do not have a common... Man er nødt til at forstå, at vi ikke har et fælles nordisk sprog, bortset fra engelsk. Det er det eneste sprog, som vi i virkeligheden kan forstå i alle nordiske lande. Jeg vil vædde med, at der ikke er særlig mange danskere, der er i stand til at tale det næststørste nordiske sprog, hvilket er finsk. Trenden går mod engelsk som det foretrukne sprog i Norden. Fortsætter den udvikling, er der meget, der kan gå tabt, fortæller professor Kjell Herberts. Något beklämmande ju då om det engelska som... Det er lidt for uroligt, hvis engelsk bliver lingua franca i den nordiske sammenhæng. Vi förlorar någonting i det här. Vi mister noget i den nordiske identitet og nordiske nærhed, hvis vi begynder at tale engelsk, tror jeg. For vi har trods alt en undervurderet fælles kultur, litteratur og livsstil i de nordiske lande, som vi burde stå vagt om. Den nordiske dimension. Og jeg tror, vi mister noget i den nordiske dimension, hvis vi taler engelsk. En storstilet kommunereform i stil med den, der blev gennemført i Danmark for 5 år siden, er nu undervejs i Finland. De nærmere omstændigheder er stadig uklare. Men det er sikkert, at mange af de små kommuner vil blive slået sammen, og dermed vil forholdet mellem majoritet og minoritet forandre sig i lokalsamfundene. Og det er brænde på bålet for truslen mod det svenske sprog i Finland. Man kan vel sige, at under senere år har det nok en pessimism. Man kan vel sige, at en pessimisme har bredt sig blandt finlandssvenskerne i de seneste år. Jeg tror, at til detta kommer det også... Her spiller strukturelle forandringer også ind. Der man har då der er en kommunalreform på vej, hvor kommuner, hvor det svenske sprog nu er majoriteten, måske bliver en del af en større kommune, hvor finsk er majoriteten. Delar av en større kommune med finska som majoritet. Og hele de her... Og alle disse forandringer fører jo også til, at man bliver urolig for fremtiden. Man bliver lidt urolig inför fremtiden. Svensk-Finlands Folketing vil ikke male fanden på væggen. Men foreningen er bekymret for kommunereformen, fortæller Christina Gestrin. Den trenden, at vi går mod väldigt stora enheder. Den tendens, at vi går mod vældig store enheder, er ud fra et sprogligt perspektiv og for en minoritet ikke godt. Inte bra därför att man... Fordi nærdemokratiet bliver sværere at opretholde. Den liksom blir svårare at upprätthålla. De finlandssvenske organisationer er gået på barrikaderne og vender hver en sten i det forslag til kommunereformen, som er blevet fremlagt. De frygter, at det svenske sprogs status vil blive svækket. It is moving very fast. Det ændrer sig meget hurtigt, og den svensktalende minoritet ved det, og de kæmper nu som, jeg vil ikke bruge ordet, men de kæmper meget hårdt for at gøre alting på svensk i Finland. Men det kommer ikke til at lykkes for dem. På ingen måde. No way. Siger Heikki Tala fra Finskhedsforbundet. Sprogdebatten i Finland blusser op med jævne mellemrum. Og det vil den også gøre igen, når Uddannelsesministeriet skal tage stilling til de østfinske kommuners ansøgning om at fjerne tvangssvensk fra skoleskemaet. Det fortæller Pasi Saukunen. The Finnish Board of Education must make a decision upon the request of these eastern... Det finske uddannelsesråd skal træffe en beslutning vedrørende de østfinske kommuners ansøgning, og jeg er temmelig sikker på, at de vil nægte disse kommuner muligheden for at eksperimentere. Og jeg er temmelig sikker på, at det vil sætte en debat i gang på internettet, og sikkert også andre steder. Parterne i debatten står lige nu langt fra hinanden. Og professor Pasi Saukunen mener, at debatten er gået i hårdknude. So one thing that we should arrange in Finland some way or another is
to bridge these. Vi bør i Finland finde ud af, hvordan vi bygger bro mellem disse forskellige idéer og holdninger, og prøve at finde en ægte dialog mellem forskellige mennesker, der har forskellige politiske idéer. Between different people having different political ideas. Jeg er meget skeptisk overfor, om vi kan finde en varig løsning uden den form for dialog. Og det sagde professor Saukkonen. Hans forskning står at læse i rapporten med den sigende titel "Derfor irriterer finlandssvenskerne". Kigger man over grænsen til Sverige, så udgør de finsktalende svenskere i øvrigt omkring 1/5 af befolkningen, altså nogenlunde samme andel som de svensktalende i Finland. Herhjemme udgør vores sproglige minoriteter kun en ganske lille procentdel af befolkningen, og kun de tysktalende i grænseregionen har krav på at blive undervist på deres eget modersmål.